Jonathan Hemlock er tidligere agent. Ser vidunderligt ud herfra. Jeg når ned til Dyppedyrups og køber en omgang modehvid til hele hytten. Jeg synes, at du skal kontakte din arbejdsgiver. Og så er jeg sikker på, at han vil være lydhør over for de problemer, du har. Når jeg har kogt kartofler, og der bliver nogen til overs, så plejer jeg at smutte en tandstik i dem og så en tur i fryseren. Men indtil da, lev vel, sød tøs. God kok. Oh, yeah. La, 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 la. Leks og klatten. Fredag 22.40. Hvad er et hus og en have uden et flosterkit? Se, hvordan man bygger sig nyt i Godt Begyndt på Tur, nu på tirsdag. Og vi også skal en tur til Stilling, syd for Aarhus, og skifte en hoveddør. Godt Begyndt på Tur, tirsdag 20.50. TV2 og Home Sundhedsattest præsenterer Godt Begyndt på Tur. En blikkenslager, der er siddet fængslet, fordi han installerede en utæt gasvarmer, og som følge deraf var skyld i en hel families død, er nu atter på fri fod. Han har en plan, og det skal gå ud over den betjent, der i sin tid satte ham bag tremmer. Her er drabsafdelingen.